Nogle de vil have en par kiks, nogle de vil have en ny flyvemaskine, en bil, en båd, en banan. Jamen, der er alt. Det er 20. gang, der afholdes Stumpemarked i Års. Jeg leder efter en lygtekrans til en gammel Renault 4 CV. Logodys til en bildør. Jeg leder efter sådan et Chevrolet-skilt, fordi jeg har købt sådan en gammel Chevrolet fra 26, og der vil jeg godt have et skilt til at blære. Hvor var? 185. Så har du GPS, mobiltelefon og den trådløse radio. Vi er på jagt efter nogle knallertdele til nogle gamle Puch og Yamaha og sådan noget. 2800 for en Velo med ret til en prøvetur. 100 udstillere fra hele landet med tusindvis af stumper samlet under et tag. Det handler ikke så meget om, hvad folk søger. Det handler om, at man kan overbevise dem om, de mangler. Sådan et par dejlige forløb, der er altid sjovt her, du ved, lige ved hånden. Klassiske biler, veteranbiler, knallerter og traktorer kan købes for penge. Men én ting er gratis. En nostalgitur. Jamen, det er sgu en aftrækker. Nogle af dem kan du ikke købe længere. Sådan en, det er noget værktøj, der duer. Det kan aldrig slides op. Vi skal have de der halvmoderne biler. Dem er ingen, der gider at kigge på. Det skal være de helt gamle, for ellers er de sjove nok. Med over 2500 besøgende på messen, kan det vist godt spås og siges, at stumpemarkedet er kommet for at blive. Og at det ikke kun er for mænd. Men der er rigtig mange, der gerne vil have noget tøj, der passer til overgangen af deres bil, deres veteranbil. Ja, hvis ikke forlygterne er store nok, så har vi også et par dejlige navkapsler.